Pelsenål, version 2.0. Mit navn er Benita Vestfalle Christensen, og i aften repræsenterer jeg både Bygningen Før og Dansk Fæstningsforening, som er de to organisationer, der står bag det gyldne Pelsenål. Jeg hedder Helene Sparvat, og jeg blev færdig på Designskolen i Kolding for et år siden. Og siden da har det jo været mit mål at komme ud og få et arbejde i designbranchen. Altså Stine blev færdig her i sommers, og siden hun er blevet færdig, der vil vi gerne lave et projekt sammen. Jeg er fra tekstil, og hun er fra mode. Så Stine laver form, og jeg laver flade, så vi ville være et rigtig godt team. Og så er der jo hele det her klimadebat og konference, så jeg synes, vi skulle lave et projekt omkring det. Men Copenhagen Fur kom ligesom i forkanten med den gyldne pelsnål. Formålet med konkurrence er at give de danske unge designtalenter muligheden for at præsentere og introducere sig selv og deres kreativitet og deres måde at tænke på til pressen og til mulige fremtidige arbejdsgiver og til mulige fremtidige kunder. Jeg synes måske det der, men jeg synes bare den her, den er sådan lidt... Er der ikke en anden, der er bedre, så er der den her. Jeg tror, det var en fredag aften, hvor jeg så det på nettet, og så gik jeg i gang med at lave nogle prøver. Og så viste jeg dem til Stine og sagde, hvad duer det her, og er det noget, vi skal arbejde videre med? Og det synes hun, så det gjorde vi. Når man arbejder med pels, skal man tage rigtig mange forskellige ting i betragtning. Det eksisterer mange forskellige typer pels, og det eksisterer også mange forskellige farver inden for det samme pelstype. Og så skal man arbejde med en bevidsthed om størrelsesskindene og de forskellige karakteristika, det her levende materiale, blandt andet hårlængde og den måde, man skaber sin egen materiale, før man går i gang med rent faktisk at designe eller sy et stykke tøj eller noget andet sammen. Fuck, hvor fanden er den henne? Er kommet for længst? Jamen, jeg har da ikke fået noget. Jamen, det var da i dag, jeg skulle bruge den. Det gulv, som de skulle levere til os nu, det har de leveret for en uge siden. Hvorhen? Herinde. Jeg har nøjagtigt det samme problem. En 2x2 meter plexiglasplade. Altså, der må jo være nogen, der er ansvarlig for den her bygning her, og tager imod de her ting. Altså, det må være normalt, at der bliver sendt ting herind, der skal bruges herinde. Jeg aner ikke, det kan vi godt, men jeg ved ikke, hvor de ting de bliver sat hen. Jeg ved jo heller ikke, altså den må være pakket ind i et eller andet. Den kan jo ikke bare... Hvor tyk var den? 5-6 mm, jeg kan ikke huske det. Inden konkurrencen havde vi sådan med pels, jamen, altså det er okay, så længe dyrene har haft det godt, og vi kommer fra Danmark, så gik vi ud fra, at forholdene var okay. Velkommen til Operation X, pels på vrangen. Prøv lige at se det der. Det er ikke rart. På denne farm i Nordjylland er der også store problemer. Nej. Det her er altså billeder fra Danmark, hvor vi hvert år... Jamen altså det gælder for os begge to. Vi har ikke arbejdet med pels før. Det har ligesom bare ikke været naturligt, at man har sådan undersøgt mange. Man har selvfølgelig hørt sådan histebis ting i medierne, ikke? Men man har aldrig sådan rigtig undersøgt, hvad er det inden for nogle forhold, dyrene de har og sådan noget. Jeg tror, jeg har sådan lidt taget for givet, at det er Danmark, der er styr på tingene. Altså jeg troede i hvert fald heller ikke, at det var så slemt. Men det er måske også meget naivt at tro det. Men det er da bare under al kritikken. Men jeg synes da virkelig også, det er et samfundsproblem, at der ikke er... Altså, der er ikke kontrol med de her ting, at de kan slippe afsted med det. Så må man som designer lade være med at bruge pels. Men vi kan jo kun håbe på, at der kommer mere fokus på det, og der kommer større krav og mere kontrol, og at forholdene bliver bedre. Altså, for jeg synes, det er okay at gå med pels og have med pels at gøre, så længe dyrene har haft det godt. Hej,
Malene. Du får lige hende designeren med de der plexiglasplader. De andre, dem har jeg prøvet at holde hånden med. Men du får lige med den her plexiglas, ikke? Okay. Det er Stine. Er det rigtigt? Det lyder godt. Altså, det er kun én plexiglasplade. Har du mulighed for at ringe til mig, når I finder den eller noget? Eller kan du ringe til Eva? Eller... Altså, du kan også få mit nummer direkte, hvis det er. I kommer over, men ej, endnu bedre. Det lyder bare godt. Tak skal du have. Okay, hej. Om Stine Hasling og Helene Sparkvad siger dommerne. Helene og Stine stiller sig selv store tekniske udfordringer. De vil beholde pelsens blødhed ved at lade det smelte sammen med silke, så man ikke ved, hvornår det ene materiale tager over fra det andet. Og Helene, hjælp! Og nu til det svære, fordi det var 3 meget, meget talentfulde kandidater, vi havde. Vinderne er Stine og Helene. Vi har det super. Helt vildt godt. Det var rigtig, rigtig dejligt. Altså, det er helt vildt fedt. Det er rigtig fedt, at folk de forstår det, vi har lavet, og ligesom har taget rigtig positivt imod det, og så det er rigtig spændende. Det var bare dejligt. Altså. Og forstår, at det er noget, der aldrig er set før, og at det er en ny teknik, og at vi faktisk kan noget.